Jeg hedder Christine, og jeg er CEO og founder for Neocare Nordic. I Neocare Nordic udvikler vi Carefold, som er et produkt, som skal gøre det nemmere at håndtere og flytte for tidligt fødte børn over til hud-mod-hud kontakt med deres forældre. Og det giver en bedre overlevelsesrate på 32%. Vi er i Create Medtechs værksted, og her har vi Claus. Ja, det er mig. Her hos Create Medtech, der hjælper vi opfindere, startups og andre iværksættere med at udvikle medicinsk udstyr. Det vi har udviklet sammen med Create Medtech er at gå fra en lås 3D-print med mange dele til at have en simpel lås, som er klar til sprøjtestøbning med meget færre dele. Den her madras ligger under barnet hele tiden, og for at kunne flytte på barnet, så er det vigtigt at låse de slanger og ledninger fast, som sidder ind i barnet. For det er det, der er problemet. Så derfor så har vi udviklet en lås, der kan sidde på kanten af madrassen, og så kan man låse slanger og ledninger fast. Når vi kommer lidt op i skala og ligesom Neocare Nordic skal ud og sælge til en masse forskellige steder og hospitaler, så er det vigtigt, at vi har et rigtig god holdbarhed og 2 rigtig god kost og 3 hurtig assembly. Så noget af det, vi kommer frem til, det er noget, der ser sådan her ud. Den kan ikke gå i stykker, fordi den ikke har alle de her dele. Før var der nogle fjedre inde i, som lige pludselig kunne poppe af og så videre. Nu sidder den der. Vi er gået fra en 11-12 dele, tror jeg, i alt, til at have 5 dele i alt. Så samlingstiden er gået fra noget hen imod 20 minutter ned til under 3 minutter. Vi er også på en reduktion i kostpris på over 80%. Og det er jo uvurderligt, altså fordi der er ikke nogen virksomhed, hvis der ikke er en god business case på det. Det er strengt nødvendigt som startup at levere et produkt, som rent faktisk tjener penge. Vi forventer, at om en måned har vi de her låse og Carefold Solution ude på hospitalerne. Vores samarbejde hen over det her har været så godt, så vi fortsætter.